Velkommen til, hvad jeg tror er den klart største pakkeåbning, jeg har lavet i FC24. Vi kan se det her, 33 packs, og bare lige for at gennemgå nogle highlights blandt de her 33 packs, så har vi altså en masse pakker med garanterede ratings i. I kan se, det bliver bedre og bedre og bedre, jo længere vi kommer op. 10 sjældne gange 83 og så videre, eller 10 sjældne, hvad fanden var det, jeg sagde der? 10 sjældne, der er 80 plus alt sammen, ja tak. Oh, jeg har 2 af de her Road to the Knockout pakker også. Jeg har 3, glem hvad jeg sagde, jeg har 3! Holy shit, jeg havde ikke glemt, sindssygt! 3 af de her Road to the Knockout slash Pioneers spillerpakker, så ja, okay, jeg lavede måske faktisk også lige en Hero, SPC. Ja, det bliver vanvittigt det her, og jeg tænker ikke, der er så meget for, end lad os bare hoppe direkte i gang. Hvad har vi med at gøre her? Det kunne low-key godt være godt. Og så alligevel ikke, okay, men det, når man ser tysk og Wolfsburg, er der rigtig god sandsynlighed for, at det godt kunne være et eller andet, i det mindste højt rated. Men så er ikke 83 rated, det er det højeste, vi har fået so far, men der er stadig lang vej op endnu til, hvor det bliver rigtig sjovt. Vi tager tysk igen. Offensiv midt, det kunne enten være Thomas Müller eller hende der, Magul. Vi tager sådan Thomas Müller. Jeg tror, at jeg skulle sige det her, men jeg havde faktisk foretrukket, at det var bare Magul, for hun er 7-fish rated. Vi tager i stedet for Müller 4-fish rated. Han var downgraded en del. Lidt skidt. Stadigvæk det højeste, vi har fået so far. Fandt jeg, at vi dengang en tysk angriber. Inform. Let's go. Hvem tager vi her? Vi tager sgu en Weidauer. Jeg har pakket sindssygt mange tyskere og så videre. Jeg har pakket nogle tyskere, jeg ikke engang har taget med i videoen her, fordi de var så elendige. Men vi er bare blevet fodret dem. Fair play. Tag sgu også lige en god gammel Lesenzo. Det er lækkert. Jeg prøver at bygge et first owner Chelsea hold. Så at få ham ind på holdet der, det kan man ikke klage over. Hvad får vi her? Spansk CM fra Liverpool, så vi er ude i noget Thiago måske, men er han overhovedet særlig højt rated længere? Han tangerer vores højst rated so far med en 84. Vi tager en tysker igen, han kom så godt nok ikke frem som den første, men stadigvæk, what the hell. Kunne det her være et godt? Ja, det kunne det så ikke. Vi kunne få en Inigo Martinez. God damn, jeg havde lige håbet. Det er altid lidt hype, når man ser et eller andet Barca, nu hvor kvinderne er kommet med os. Men stadigvæk meget skidt. Det er ikke fordi, vi kommer til de helt store packs endnu, men det ser sådan lidt... det har været lidt mixed indtil videre. Ikke sådan det helt største, for at sige det mildt. Og hvad tager vi den her gang? En Alvaro Morata. Så det fortsætter med at være shit. Ja, lige præcis, yes. Brasiliansk CM. Det ser spændende ud. Er det en Joel Linton eller Bruno Guimarães? Måske kunne også lade os kunne noget 4 fish rated, er han ikke? Så stadigvæk, vi kan ikke slå den der 4 fish rated, men okay. Det er faktisk generelt sjældent. Jeg synes det er sjældent, jeg pakker sådan brasilianere generelt, for at være helt ærlig. Jeg føler bare, det er sjældent, jeg sådan ser deres flag pop op som det første. Men decent. De som man giver mig der 4 fish rated, vi fejrer det der, når vi kan. Og den her gang tager vi en... jeg tænkte lige, det kunne have været en Magnan. Det kunne have været lækkert, sådan 7 fish rated. Vi tager i stedet for... Ja, jeg har ikke prøvet at tænke mig ud til det der. Hold on, mine damer og herrer. Jeg er nødt til lige at afbryde jer her, for at fortælle jer om den lækreste sponsor på kloden overhovedet. Selvfølgelig Eneba.com, som er fast sponsor her på kanalen. De er lækre. De er dejlige, de er fantastiske, og jeg skal selvfølgelig nævne, at det her det er et betalt og sponsoreret indslag. Men det ændrer ikke på, at jeg mener, at det er en vanvittig lækker side. Hvis I ikke ved, hvad Eneba er, så kig med her engang, mine damer og herrer. Det er en hjemmeside, hvor I literally kan købe alt inden for spil. Hvis I vil have, som I kan sige, Xbox Game Pass, altså hvis I vil have noget til, hvis I vil have et iTunes gift card, because why not? Hvis I vil have FC Points selvfølgelig, hvis I vil have PlayStation Plus memberships, whatever, bare generelt PlayStation Network gift cards, så er det herinde, I skal finde det. De har, ja, en masse forskellige ting. Tjek forsiden her også. Det er ligegyldigt, hvad I spiller på. Om det er PlayStation, Xbox eller computeren for den sags skyld, så kan I finde en masse lækre deals herinde. Så hvis I står og mangler et eller andet, hvad end det er, hop lige herinde og tjek for en god ordens skyld, fordi der er en god chance for, at I kan få en lækker deal. Og så kan jeg også garantere jer for, at det er 100% trusted. Jeg har selv handlet der flere gange, og jeg fik mine koder med det samme. Så tjek det ud. Kan stærkt anbefales. Tak til Eneba selvfølgelig for at sponsorere, men lad os selvfølgelig komme tilbage til det hele handler om. Er det en Thiago igen? Det er simpelthen en Thiago. What the fuck, man? Det er de samme spillere all the damn time. Du kan ikke komme og fortælle mig, at der ikke findes andre 84 rated eller 83 rated eller whatever vi pakker. Det er jo helt vildt. Det bliver ved. Hvordan kan det fortsætte? Vi tager noget helt nyt den her gang.
Vi tager noget helt nyt. Vi tager det da i hvert fald, og hvad er det nu, han hedder? Det er Sambo Anguissa. Ja, tak. Så han er faktisk træffet rigtig den der fair play. Vi er nået på det punkt nu, hvor vi simpelthen bare jubler, bare vi ser et andet flag end fucking spansk og tysk hele tiden. Altså, bliver man besyvet? Jeg besyvet af det. Det er for voldsomt. Men noget, der også er voldsomt, det er, at vi allerede hjernet igennem halvdelen af de her packs. Vi startede på 33, vi er nede på 17 nu. Så ja, vi har stadigvæk sådan lidt, jeg skulle sige, blandede pakker. Bogstaveligt talt blandede pakker, men også blandet som i, det er en pæn måde at sige, det er shit. Men så kommer vi til gang til det her, okay? Så stay tuned, hold ud lidt endnu. Vi tager simpelthen tysk igen. Hvad er det den her gang? Okay. Here we go. Det er godt til gengæld. Det er det, vi kan lige se. Vi tager en Mark André til stikke 89 rated. 89 rated. Ja, tak. Sige vi da gerne lige. Okay, det er lækkert. Ikke nogen double walkout, desværre. Men stadigvæk. Nice. Det er det, der vi vil se. Og endelig kan jeg være tilfreds med det tyske flag kommer frem. Det kan sgu noget. Ellers får vi ikke rigtig noget super vanvittigt OS, så bare tage det beskidt. Okay, det var ikke crazy, hvad der ellers står i pakken, men den der testikken der, den er lækker. Vi tager back to back insane keepers. Vi tager Donnarumma den her gang. Ham har jeg på mit hold allerede. Spørgsmålet om han har låst, det kan jeg faktisk ikke huske. Nu glemmer jeg selv, om der var double walkout, fuck it. Men anyways, vi har ham. Ja, vi havde ham i klubben i forvejen, men tradable. Vi kan sælge ham. Så det er nice. Det er lækkert. Engelsk CDM her. Og er det der vil noget kvindelig liga? Vi tager en Walsh. Vi tager en 85 rated. Not bad. Det ser bedre og bedre ud. Og jeg er ikke engang nået til de der guaranteed sådan plus pakker endnu. Altså jeg har egentlig bare lige åbnet min Division Rivals Rewards for at få 7 sejre eller sådan 5. division eller sådan noget, tror jeg. Men nu er vi her. Nu er det nu. Vi starter ud med den laveste, 2x78. Jeg har ikke de højeste forventninger til den her. Med god grund. Okay, det bliver lidt mere crazy nu. Vi har 6 pakker tilbage. 3 af dem er jo de her, hvor vi forhåbentlig får en fuldstændig crazy i. Ellers så har vi den her 3x83+, 10x80+, og så lige en enkelt her med 84+. Så, altså, der må simpelthen til lige at komme nogle andre boller på suppen her. Kom med det. Engels centerback fra Arsenal. Who's that? Er det en kvindelig spiller? Det tror jeg, det er. En 45-årig Williamson. Det var ikke super imponerende. Vi hopper videre. Jeg tror, vi tager den her først med 3 sjældne guldspillere. Selvom ratingen er højere, så er der selvfølgelig færre spillere i. Og vi tager en tysk CDM fra Bayern München. Er det en Joshua Kimmich? Kunne det faktisk godt være. Det er det sgu, mine damer og herrer. Er det en, jeg skulle lige sige, det er 89-årig igen, ligesom jeg tager stikken for. Det er 88. Vi har fået nogle vanvittige heart-rated tyske spillere den her. Det er faktisk imponerende. Ingen double walkout dog desværre, stadigvæk super, super fin pakke det her med en 88 rated igen, 84 og 83 for resten, så det var ikke sådan super, super imponerende, men vi har altså en enkelt pakke tilbage, inden vi hopper ind i de sidste med det her promo cards her, så vi tager den her 10 sjældne 80+, jeg forventer ikke at få noget som helst godt, men der er selvfølgelig altid chancen, så lad os se. Hvad EA har gemt i posen til os. Vi tager simpelthen en tysk igen. No chance, vi tager en tysk keeper. Who is this? Er det en Kevin Trapp? Det er en Kevin Trapp, som er 85 rated. That's alright, det er faktisk okay. Jeg tror, han var sådan 83 eller sådan noget, så det ville være meget skidt. Men 85 rated, det vil sige, der kan stadigvæk ligge en masse godt i resten af pakken. Og jeg kan faktisk se, hold da kæft, vi har, bro. Hold kæft, vi har mange af de her spillere i klubben i forvejen. Oh my days. Okay, og vi får hende af White Dower igen. Inform. God damn. Så lad os starte igen med de her 84+, hvor vi kan få en spiller fra enten Road to the Knockouts eller Pioneers, både fra hold 1 og hold 2. Som sagt, minimum 84. Please, man. Vi skal have et eller andet godt her. Hvis jeg får en eller anden spiller, jeg har låst eller sådan noget, det kan jeg simpelthen ikke magte. Hvad fanden får vi her? Hvad er det her? Vi får en... Wow, wait. Hvorfor får vi... Vi får simpelthen en autofish-rated Robertson. Altså for det første, jeg havde ingen anelse om, at vi kunne få andet end det her. Du fortæller mig, det simpelthen bare, det er en festpose-pakke. Det er legit bare en festpose. Og plus, vi får Robo. Går legit for 207k ifølge footbin. Fuck, det er crazy pull, det der. Det er virkelig crazy. Han har der Playstar Plus. Hvad er der? Nej, Playstar Plus der. Lynhurtigt. Oh my days. Det er lige før, jeg skal... Find en måde at bruge ham på mit hold. Okay, det er vanvittigt. Det har jo rigtig været 207k, bro.
Igen, hvorfor står der ikke, det er en fast pose? Der står legit, der står endda meget specifikt. Roasted Knuckles eller Pioneers. Så kan jeg, så har jeg lige bare fået en fucking, hvad er det overhovedet, den der er en... Ja, en fucking trailblazer var det. Okay, crazy. Det var ikke den, det var jeg ikke lige set komme. Men sindssygt på det der. Jamen vi fortsætter der bare, så... Ej, yes, det var en god start. Hvad får vi den her gang? Hollandsk? CDM? Fra Feyenoord? Det kan ikke være særlig godt. Kan det det? Vi tager en Weaver. Okay, det var... Det var så meget hurtigt, meget, meget hurtigt, det gik sådan den anden retning, det der. Okay, vi er en pakke tilbage, vi har fået et godt på, vi har fået et shit på, så kan vi få et godt til? Kom med det, EA. Vi tager en brasiliansk centerback fra Nice. Det var skidt. Vi tager simpelthen en Dante, legenden selvfølgelig. Sygt nok, at den mand bare stadig spiller fodbold, det er vanvittigt imponerende. Men det er meget skuffende. Når man ser brasiliansk, så tænker man jo hurtigt, at det kan være muligt crazy. Og så er det bare Dante. Bro, han er 40! Han er 40, bro! Crazy! Jeg kan jo huske, at jeg brugte ham i FIFA 12, 13, 14, deromkring. Og han var sindssygt på at tænke, det er 10 år siden nu. Det er crazy at tænke på. Oh well, det var ikke det bedste på. Men det var lige det sjovt blast from the past, eller hvad man kan sige. Vi har dog en til pakke. Den her pakke har vi ikke rigtig været... Jo, ved du hvad, vi fik Julie i den første, okay. Det var, og det, ham bruger jeg stadig med holderen, han var faktisk rimelig god. Vi fik dog Dirk Kaut i den anden, det var shit. Men som sagt, der er ikke nogen max rating på, så det kan altså ende med at blive helt godt det her. Lad os se, hvad EA har gemt til os her nede i Vitaren. Er det John Arne Riese? Jeg tror, det er John Arne Riese. Okay, det er lidt skidt. Det er lidt skidt. Han har 80 plus i alle stats, dog. Altså, det er jo egentlig ret sygt, når du tænker over det. Men man kan ikke bruge ham på CM, kan man det? Fuck, goddammit! Det kunne altid være nice. Nå. Well, games to game. Det var godt nok en elendig. En meget elendig hero pack. Well, man kan ikke vinde hver gang, men den der Robo, det føles i hvert fald som et dub. Det var en rigtig fornuftig pakke. Udover det har det ikke været... Altså, det lyder meget negativt, når jeg skulle til at sige det sådan der, men jeg skulle oprigtigt til at sige, at jeg synes ikke, det havde været slemt. Jeg synes virkelig, det havde været slemt. Ikke været vanvittigt. Men jeg kan heller ikke rigtig brokke mig. Jeg synes, vi har fået nogle okay pros her, så alt i alt er jeg faktisk okay godt tilfreds. Og jeg håber selvfølgelig også, at jeg har set med her, har været tilfredse med at se mig åbne nogle dejlige packs til jer derude. Så jeg, mine damer her, er der faktisk ikke at sige en kæmpe fornøjelse som altid. Tusind tak, fordi I så med. Smid en like på videoen, hvis I ikke har gjort det, selvfølgelig subscribe. Hvis I heller ikke har gjort det endnu, lad mig høre, hvad I fik i jeres hero pack nede i kommentarfeltet. Og, and I can see, and peace out.